Hvad med et medlemskab sådan til et dueslag eller sådan en dueklub? Jo, at stå og se fuglene flyve på himlen sådan sammen med de andre medlemmer og vide, at ens fugl er fri. Men selvfølgelig altid kommer tilbage til en. Jo, at stå og gisne om, hvem der har avlet den mest pålidelige fugl, som vil vinde den kommende weekends konkurrence. Jo, det kunne godt være noget. Og så sådan oven i købet, så er det, sådan, det er et levende væsen, og man kan tage den i hånden, og man kan nus med den. Og nej, måske. Jeg tror, det er et ungkarle foretagende, det her. Det kræver simpelthen for meget tid og ja, for meget omsorg for de små kære. Jeg tror, mange koner og kæreste vil ikke finde sig i det, og de vil sikkert sætte sådan et ultimatum op. Enten er det mig, eller du. Eller i hvert fald vil de spørge sådan ret uforstående, hvorfor manden bruger så meget tid på dyret i forhold til hende. Men ja, altså, jeg tror også, at der er nogle af medlemmerne, der er gift her. Og der bliver også afholdt forskellige arrangementer for hele familien. Men altså, jeg tror ikke, at kvinder sådan ellers er velkomne der til daglig eller sådan til generalforsamlinger eller noget. Der tror jeg, at der sætter de sådan stor pris på, at ja, det er en harmonisk gruppe, hvor, ja, hvor det kun er mænd at sætte begrænsninger, nå til enighed. Man undgår simpelthen for meget fnider, og som ikke er sagen vedkommende. Summer, winter, fall, and spring aren't half enough. Der er også dartklub. Sådan noget rent fundamentalt, der handler om overlevelse. En mand, et mål og et våben i hånden, som kan dræbe, hvis man rammer præcis. Der må virkelig være en opløftende stemning sådan, sammen med klubkammeraterne, når man rammer plet. Jeg tror altså, der er flest mænd, der er medlemmer her. Måske det der med blandet køn er simpelthen for forvirrende. Der vil simpelthen opstå tvivl om, hvad der er målet ud på de stemningsfyldte aftentimer. Men sådan, på den anden side, så vil det måske også sådan være med til at fremme præstationerne. Spillet er hurtigt og nem at aflæse, så helt automatisk finder hver mand sin plads i flokken. Det er et spil for både yngre og ældre mænd. Altså sådan mænd, der gerne vil være sammen med ligesindede, og som tør at tage imod en direkte udfordring. På den helt accepterede måde hjemmefra. Hvorfor er det, at jeg aldrig har været medlem af en klub? Har det noget med mig at gøre, eller måske er det noget, der er bestemt på forhånd for mig? En ting er sikker, det er i hvert fald, at der ikke er ret mange kvinder over 20, der er. Altså med mindre det handler om at gøre noget for andre mennesker, der tænker jeg sådan socialt arbejde eller velgørenhedsarbejde. Alt sammen noget, som kvinder de er kendt for. Som jeg tror det var omkring slut 1800-tallet, hvor grupper af kvinder gik sammen om at åbne en række kaffevogne, hvor arbejdende mænd kunne købe kaffe i stedet for de tilbud, der eksisterede. Ja, det var billig mælk med snaps, som var skyld i rigtig meget druk. Hvad handlede deres klub egentlig om? Handlede det om det at lave en god kop kaffe, om fællesskab og samvær med ligesindede på en der helt igennem legale måde? Det at lukke hoveddøren efter aftensmaden, tage hjemmefra, mødes med sine klubkammerater. Det må have været ligesom at give slip, eller i hvert fald at slippe væk.